succesrig turnering i Washington, hvor han nåede frem til semifinalen, tabte til Michael Chang. Og helt altså forløb i tredje runde i den olympiske turnering. Og den er han faktisk selv lidt skyld i, at han mister Kenneth Carlsen. Den første flugtning bliver lidt for tynd og giver Malevej Washington muligheden for at komme ind i kampen. Det er den flugtning der. Den kommer lige ned til Washington, som så kan gå ind og dirigere spillet og dirigere rundt med Kenneth Carlsen. Ja, 15. Der er han faktisk lidt heldig. Altså, men godt spil. Og meget vildt. Det sætter Washington på arbejdet. Og igen helt ud til linjerne. Han kunne måske nok have afgjort den bold ved at slå forhånden lige op ad linjen. Men godt spil. 15-30. Et lille breakpoint til Carlsen. Så kommer der et S fra Washington. Det er godt fundet på det tidspunkt. For langt. 40-30. Det er godt Carlsens spil, det der. Bygger det langsomt op, arbejder på Washingtons baghånd. Og kan så komme ind selv. Og slår igen meget tæt på linjerne. Et flot spil for Carlsen. Han ser altså ud som om den er på den forkerte side af linjen. Carlsen undrer sig lidt over den kendelse der. Men ikke noget at gøre over for Jeremy Shales, den engelske dommer. Fordel til Washington. Og den serv sidder på kroppen af Carlsen. Washington foran med 6-5 i et forrygende første sæt. Han har virkelig sendt Washington på hårdt arbejde, Kenneth Carlsen. De har altså mødtes 3 gange tidligere uden dansk sætgevinst overhovedet. Seneste møde var tidligt i år i Auckland på hardcourt, som der også spilles på her
der vandt Malibay Washington 6-3. Washington har vundet 4 turneringer. En i år på Bermuda, en i 94, Ostrava, og så 2 i 92, USCC Charlotte, og så en i Memphis. Kenneth Carlsen har stadig sin første turneringsgevinst til gode, og tættest på i årets udgave af Copenhagen Open, hvor han nåede finalen. Og Carlsen server bagud med 5-6 i første sæt. Wait, please. Like you sit anywhere, please. Nu skal jeg ro på tilskuerpladserne. Der er meget gåen frem og tilbage på tennisanlægget i Stone Mountain. God baghånds. På baglinjen af Malibay Washington. Man fikserer fuldstændig Carlsen. Han kommer ikke rigtig frem. Kun til lige foran kanten af servefeltet. Det er altid en god returnering fra Washington, men hurtigt arbejde op ved nettet af Kenneth Carlsen. Der er 15. Og igen synes jeg, han kommer langt nok frem efter sin første serve. Og Washington kan gå ind i den. Og Carlsen får ikke udnyttet sin rækkevidde. Han skal længere frem, op ved nettet, hvor han kan spille på sit kraftfulde flugtspil. Der er 30. Det er et dejligt tidspunkt for Carlsen. 40-30. Og server for en tiebreak. Lige langt nok. Og Carlsen klar til tiebreak mod Malibay Washington. Det er sådan, så der spilles bedst af 3 sæt i de indledende kampe i tennisturneringen.